er vi tilbage igen, og vi har satan af den mest elskede scooter i hele Danmark med. Det er en Lega Explorer, selvfølgelig. Altså, kom nu lige lidt. Lortet, det gider jeg køre ordentligt. Når jeg giver fuld gas, så dør den bare. Det er sådan lidt irriterende. Men det kan også være fordi, at min udstødning den er pishullet, så den får lidt for meget luft ud kontra ind. Men nu prøver vi at skifte lysen, fordi jeg vil hellere lave et 30 kroners fix end et 3-500 kroners fix. Så kan lige så godt prøve, men nej. Vi skal have sæde af, så skal vi have kammerater, så skal vi have bundkar, og så skal vi have den gamle lys ud og den nye lys i, og så skal det hele bare samlet igen. Og så skal vi se, om den kan noget. Og hvis den ikke kan, så er jeg rimelig fucked, fordi at, det er min hverdags. Så det vi tager og starter med, det er, at vi tager nøgle ud af tændingslås, fordi det kan vi jo lige så godt bruge til at åbne sædkassen med, hvis du har en lås til. Min lås den er så lige så fucked som resten af scooteren, så den virker ikke af og til, men det er lige meget. Jeg kan så ikke pille den af nu, fordi vi lige skal have boldbløde først. Og vi skal have fem bolde ud, eller fire bolde og så en skrue, fordi der sidder en skrue i sådan fronten af skjoldet op, som connecter sig til inderskjoldet, som får det hele til at sidde ordentligt fast eller sådan noget. Så det er jo fantastisk. Og ja, sådan en ny del her, og en udstødningspakning, hvis man har lyst til at larme lidt mindre. Det er jo hvad man selv vil. Det er jo sjovt at larme lidt. Så kommer stresserne, så er det ikke så sjovt mere. Men nej, vi skal satme få det lort af. Det er helt sikkert. Og det man starter med, det er at man tager en skraldenøgle. Så tager du en 10'er på og forlænger eventuelt, tænker jeg, det er så nemmest at gøre. Og så skal du bare i gang med at skrue af hånden til at få dem her. Så kan I så se her, hvad man skal have skruet op her. Der er de her to heroppe i toppen, som der er på næsten alle scootere. To nede i bunden, som også er på næsten alle scootere. Så er der også en her. Der sidder så en skrue normalt. Det gør der så ikke på min, fordi at min den ligger der, og der er ikke andet noget at skrue ind i derinde. Så fantastisk. Fedt. Men for fanden, så er det jo det der at tage den af, ikke? Det er jo smart nok, er det ikke? Men nej, så tager jeg bare, og så skruer jeg bare som en i hulen, indtil at skitteriet, det er Og ja, som sagt, så skruer jeg bare. Det er bare med at få alle boldene op. Det er jo lige så nemt. Og der skal I bare skrue imod uret. Det er ikke så svært igen. Det er nok den nemme del, hvad jeg nok kalder det. Det giver slet sig selv den nemme del, så sidder kan jeg slet ikke komme sig at skifte dysen i selve kammeraterne. Men ja, så skal det hele bare op. Og det samme med den skrue der, det er også bare imod uret. Når jeg skruetrækker, ikke? Hvis jeg er skruetrækker, så er det lige så fint. Er den ikke op nu? Jo. Men jo, de fire her, og så er den ene skrue. Så er sædet afmonteret. Og så kan man lige så hurtigt komme ned til kammeraterne og komme via i livet. Den er allerede op. Det er bare mig, der står og jabber. Fantastisk. Så kommer den op i sådan en, så går du bare siden af. Så må jeg høre ved at tænke på den med. Ja, så er vi kommet herned. Og nu skal jeg lige se med hernede, hvad der foregår. Så hernede, så har vi jo så karburatoren, stusten og cylinder og luftfilter derude til. Så det vi gør, det er, at vi tager her, der tager vi og løsner den her fødder til luftfilter, hedder det flangsen der. Og så løsner vi der til selve stussen, fordi vi vil gerne have den her lille degenot her af. Og så, vi behøver ikke engang at afmontere andet, fordi du kan lige så godt bare skifte den, mens den sidder på. Det er jo lige så hurtigt. Så det gør jeg lige. Og så når I har fået de her to løsnet, den her og den her lige der, så tager I jo bare en Leica skruetrækker, hvis det er, at det sidder så godt fast, at I ikke bare kan hive det fra hinanden. Og så skal I bare lige have den ind imellem. Selve stussen her, så kan I bare sådan skubbe ud af, ikke? Sådan der, så kan I se, at det kommer fra hinanden lige så nemt. Og det kan I også bare gøre med hænder, det kan I gøre på den anden side også. Men ja, det skal vi lige ikke over. Så når jeg har fået det fra hinanden, det var lige så hurtigt, jeg tog bare lige færdig den, og så jo, jeg bare lige sådan, hvordan det sagde hernede med jer. Men ja, så har I så fire bolde her, når I skal have taget af. Og nu fordi jeg vender på hovedet, så kan I se, det pisser ud med benzin. Nej, hvor er det flot. Men ja, I har en bold der, I har en bold der, og så har I en bold, okay, der så. Hvordan? Nummer 3? Nå, fedt nok.
Ja, der er kun tre bolde åbenbart. Men ja, normalt så er der en i hver ende, så er der en i hver hjørne, der er 1, 2, 3 og 4, ikke? Men ja, det er der åbenbart ikke her. Hvad er grunden, det ved jeg ikke. Men det er jo Euro 2, den her. Det er ligesom en svømmingpool dernede af benzin, det er så fedt. Det behøver jeg ikke være bange for. Det tager ikke lang tid før, det er fuldstændig væk igen, fordi det størkner, eller fandt det hedder, jeg kan ikke huske at finde det. Har jeg sat mig på dem af, men der var lige nogle af dem, der var sådan lidt problematiske. Hvis du har nogle problemer med at få sådan nogle af, ikke, og du kommer til at køre over, eller sådan noget pis, så kan du tage en skruetrækker, og så kan du sætte den på selve, hedder det bolden, eller fanden skruen du vil have, eller sådan noget. Og så tager du bare en hammer, og så dakker du bare her, lige om bagpå. Fordi så sådan banker du bare gevinden sådan lidt gang i det igen, ikke? Hvis nu er det iret, eller rustet, eller et eller andet, ikke? Så kan du lige få banket lidt gang i det igen, så det er nemt at skrue af. Men det er altid bare tryk så hårdt ned på det, som du kan, så du kan få skruet den ud, ikke? Men ja, nu har vi jo fået den her af, så det kommer jo til at se således ud. Lige for den sådan der. Sådan der. Jeg kan godt se, det er sådan lidt iret. Fucker lige lidt med kameraet, men ja. Ej, det er faktisk fint nok, der er ikke noget der. Men ja, så sidder hovedlysen lige der. Det er den, der sidder lige til højre af de to mongoler der. Det er den lille dækkenot, der vi skal tage op, og så skal vi have fået den anden af i. Ikke? Det er et problem. Så når den er kommet af, så er det bare den her lille en her. Som sidder nede i hullet her, og det er bare en ligekarret skruetrækker, du skal have dernede, og når du spænder den på igen den anden der, så skal du ikke have med en mixpind for meget. Fordi så knækker du bare lortet, og så står du med sådan en, så skal du have købt den her for ny her igen, jo. Men ja, så er det bare en med den nye. Det er lige så hurtigt som at få den gamle nye. Når I har samlet det hele igen der, bundkæret er sat på, så sætter I nu bare på stussen og på luftfilteret igen. Det er lige så nemt det er at sætte på, som det er at tage egentlig. Så ser det præcis ud som før igen. Det er lidt så fint. Alt det sidder til at fungere. Men så kan man jo bare prøve nu. Allerede nu at bare prøve at starte den. Og så se om det er den gider at køre. Og det gør vi satan ned med os lige. Og lige se om det virkede. Så er den sgu endelig blevet samlet færdig. Eller 99% færdig. For det vi har startet fra. Vi har fået karburatoren på. Og vi har fået luftfilter på. Og vi har fået stussen. Eller karburatoren på stussen. Og så forspændt det, ikke? Bundkarret det er spændt, og den lys den er i, og sådan noget pis der. Så nu skal vi se, om den starter. Det kan man lige så godt gøre, før da man sætter sædet på jo. Fordi, altså, det var lidt træls at lukke ned til det sted der, som du skal ned og arbejde til igen, hvis det ikke virker, ikke? Altså, man kan lige så godt teste det, ikke? Så lad os lige se. Okay, lad os give noget gas, så. Lad os give noget gas. Mega lav til omgang, men den kører ligesom en vegansk, at den er helvede til. Men nej, det skulle ikke så fint. Det er godt, det virkede jo. Det er fedt. Fuck, er det for dyr. Nå, ja, det virkede. Og like og subscribe, hvis I gerne vil se mere, eller abonner, eller fandt det her nu, det hedder, en gang igen. Og I må lige skrive ud i kommentarerne, hvis det gerne er, vi set, I gerne vil se et andet projekt. Jeg har en hot, som jeg skal have samlet færdig. Skjoldsæt og inderskjold og alt sådan noget pis der. Så skal se sig selv efter. Men det må I lige skrive i kommentarerne, hvis I gerne vil se. Og ellers så, tak for at se med.